Jeg hedder Jesper Bolsten, og jeg er leder af skeletsamlingen her i Odense, og også lead partner, det vil sige leder af forskningsprojektet Bones for Culture. Formålet med projektet er at få beskrevet Slesvigs befolkning i middelalderen, for at forstå, hvordan det at være en stor by i udvikling i et etnisk grænseområde spiller ind på menneskers liv og på deres identitet gennem tiderne, og den identitet, som så afspejler sig i deres historie, som de mennesker nu har levet. Til hverdag så leder jeg den her skeletsamling, og det har været mit udgangspunkt for arbejdet, og mit opgave som forsker i projektet har været at undersøge skeletterne og se på, hvad der var af informationer, vi kunne indsamle om især alder og sygdomme. Det skelet, jeg står med her, er ikke fra Slesvig, det er fra Viborg i Nordjylland. Det er skelettet af en kvinde, som døde, da hun var engang i 40'erne. Og hun levede i middelalderen fra, det er perioden fra omkring 1050 til reformationen i 1536, og jeg vil gætte på, at hende her, hun levede nok i slutningen af 1200-tallet eller i begyndelsen af 1300-tallet. Der har de fleste fra den her kirkegård er fra den periode. Når man udgraver skeletter, så er man nogle gange heldig at finde nogen, som er komplette som det her skelet. Men de fleste gange er der noget, der mangler. Kemien i jordbunden har gjort, at det er blevet nedbrudt, eller kirkegården har været i brug i lang tid, så er der gravet andre grave ned i det og forstyrret og ødelagt nogle af knoglerne. Men hele skelettet fortæller os noget om det menneskes liv. Og befolkningens liv består jo naturligvis af summen af menneskenes liv. Men på samme måde, så spiller befolkningen ind på det enkelte menneskes liv. Så vi kan hverken forstå det enkelte menneskes liv, uden at forstå befolkningens liv, eller forstå befolkningens liv, uden at forstå det enkelte menneskes liv. Så det er et spørgsmål om at integrere her. Det, som vi i den knoglemæssige første del af projektet har fokuseret på, har især været aldersfordelingen og sygdommen spedalskhed. Spedalskhed var middelalderens svøbe, kan man sige. Det var en sygdom, som rigtig mange mennesker fik, levede med i adskillige år og døde med, og ikke direkte af, for spedalskhed er ikke en sygdom, som man sådan dør af, men det er en sygdom, som jo forøger ens risiko for at dø, fordi det er en kronisk invaliderende sygdom. Det er en sygdom, som først viser sig ved forandringer i huden, men senere hen kommer der også forandringer som vi kan se i knoglerne, og de forandringer, det gør, at vi er i stand til at sige, hvem der led af spedalskhed, og hvem der ikke led af spedalskhed. Vi finder i Slesvig ca. 35% af de voksne døde med tegn på spedalskhed. Og det er rigtig, rigtig mange. Men det kan ikke oversættes til, at 35% af befolkningen led af spedalskhed. Fordi spedalskhed har man jo et vist stykke tid, og i og med, at det øger risikoen for, at man dør, så sker der altså det, at der er flere med spedalskhed blandt de døde, end der var blandt de levende. Så derfor så må vi tro, at på et eller andet i Slesvig i middelalderen var det et eller andet sted mellem 10 og 20% af de voksne, som hele tiden led af spedalskhed. Spedalskheden gjorde, at mennesket mistede kontrollen over deres krop, altså nervekontrollen af musklerne blev ødelagt, og følesansen blev ødelagt.
Så spedalskhed har ikke fysisk gjort ondt. Selvom man hos mennesker med spedalskhed ser nogle frygtelige sår og sådan noget, så er det ikke gjort ondt. Men naturligvis, det er jo en sygdom, som mennesker kan se på deres medmennesker. Og det må have psykisk jo gjort meget, meget ondt at lide af den sygdom. Men det har ikke været forbundet med store fysiske smerter. Men hende her, hun led formentlig ikke af spedalskhed. Hun var nok smittet, fordi det var de fleste. Det første eksempel, vi har på et offentligt sundhedsvæsen i Europa overhovedet, og i Nordeuropa specielt, man lavede hospitaler til mennesker med spedalskhed, og disse hospitaler hed Sankt Jørgensgårde. Længere nede i Tyskland og i sydlige Europa, der var det Sankt Lazarus, der stod for spedalskedshospitalerne, men her i Nordeuropa var der altså Sankt Jørgen. Og det gjorde man jo ikke, havde jeg nær sagt, for sjov. Man gjorde det, fordi der var et behov. Fordi der netop var så mange mennesker, som led af den her kroniske sygdom, og som ikke var i stand til at forsørge sig selv. Så det tog hånd om et stort sundhedsmæssigt problem og et stort socialt problem i samfundet, at man havde de her Sankt Jørgensgårde. Så skete der i øvrigt det heldige, at i og med, at man tog de mest syge og placerede sådan halvisoleret for resten af befolkningen, så faldt smitterisikoen, og derfor blev sygdommen sjældnere og sjældnere. Her i Odense ved vi, at i løbet af perioden fra 1270 til 1350, der forsvandt sygdommen fuldstændig. Og noget tilsvarende har formentlig gjort sig gældende i Slesvig. De kirkegårde, vi har undersøgt fra Slesvig, er for de flestes vedkommende tidligt middelalderlige, og det er derfor, vi ser så mange mennesker med spedalskhed i Slesvig. Den eneste kirkegård, som er senmiddelalderlige af dem, vi har undersøgt, den har et markant lavere antal mennesker med spedalskhed end de tidlige. En ting, som man meget tit ser på, og som vi alle sammen kan relatere os til, det er tænderne. Og hun her var sådan cirka 40 år gammel, da hun døde. Det vil sige, hun levede sådan formentlig godt og vel 20 år mindre, end jeg er gammel nu. Og mine tænder er ikke tilnærmelsesvis så slidte, som hendes tænder var. Så det fortæller jo noget om kosten, om at det var en meget grovere kost med et større indhold af småsten og sådan noget, som slid hårdt på tænderne. Men jeg vil lige tage et andet kranium frem, som kommer her fra Odense, for lige at vise, hvordan spedalskheden ændrer menneskers ansigter. Kraniet, jeg har hentet her, stammer fra Sankt Jørgensgården i Odense. Vi ved, der har været en Sankt Jørgensgård i Slesvig også, men den er desværre ikke udgravet. Men det er den her i Odense, og har givet os den største samling af skeletter fra en Sankt Jørgensgård i verden. Det man kan se her, hvis man sammenligner de to ansigter her, det er, at næsehullet her på ham her er afrundet og forstørret. Den del af kæben, der bærer fortænderne i overmunden, er degenereret, og fortænderne var formentlig faldet ud. Og den spids, der sidder her mellem næseborene, den mangler også. Så yderligere, så sker der en nedbrydning af den hårde gane. Her kan I se et forholdsvis stort hul, sådan der var en hul mellem næsehulen og mundhulen. Og det er naturligvis været upraktisk, når man skulle spise, og nok især drikke. Så det her, det er ændringer, som også viser sig når man putter hud og hår på.
man skulle forestille sig, at næsen måske kollapsede, men det gør den ikke. Den bliver snarere større og sådan, ja, på dansk siger vi kartoffeltud-agtig. Så man har ikke været i tvivl om, at han her led af spedalskhed. Der er også forandringer, især i fødderne og i hænderne, og det har noget at gøre med, at det er der nerverne er længst, og derfor er de største risiko for at blive ødelagt af sygdommen. Og det vil sige, at det er en sygdom, som rammer mennesker i deres, om jeg så må sige, mest aktive del af livet fra. De fleste debuterer med sygdommen mellem de 20 og 40 år gamle. Og hovedresultatet af vores undersøgelse af spedalskhed i Slesvig er nok, at vi i Slesvig har den by eller det samfund, vi overhovedet kender, med den højeste hyppighed af spedalskhed. Det har mange årsager. For det første er spedalskhed en sygdom, som først og fremmest trives godt i et forholdsvis køligt klima. Og det har vi jo til fulde her omkring Østersøen. Så er det en sygdom, som alle andre smitsomme sygdomme, som kræver, at der er et vist antal mennesker til stede. Og Slesvig var især i tidlig middelalder jo en meget stor by i det skandinaviske område. Så det har været medvirkende til det. Og så har vi skeletterne fra Slesvig er repræsenteret tidligere end fra de andre danske byer fra middelalderen. Så det må man sige, det er hovedresultatet af den rene skeletundersøgelse. Men formålet med skeletundersøgelsen er jo ikke kun at fortælle om skeletundersøgelser og sygdomme og sådan noget. Det er også at give materiale til andre undersøgelser. For eksempel de kemiske undersøgelser, som Kåre Lund Rasmussen har stået for. Det er min opgave, som havde jeg nær sagt portvogter i den sammenhæng, at skaffe ham de rigtige materiale til de undersøgelser, som siger noget om ernæring og mobilitet og sådan noget, som vi naturligvis også er voldsomt interesseret i et projekt, som handler om identitet og liv blandt mennesker for mere end 500 år siden.